Ja. Hvor gammel var du, da du skrev din første professionelle kontrakt? Der har været noget... Hvis jeg tager til Fyn, har jeg været... jeg tror, jeg har været 18 år. Men det var sidste år i gymnasiet. Den 18-19 år har nok været første professionelle kontrakt. Ja. Hvorfor var det fodbold, du valgte, og ikke hvilken som helst? Ja, det har faktisk altid været fodbold i mit liv. Jeg gik til noget tennis i et halvt år, håndbold i et halvt år. Men det har altid været fodbold, der har været en klar førsteprioritet, og spillet siden jeg var 5 år i klub, med lige snart det kunne gå med min far ude i haven, så det har faktisk altid været fodbold, der har sagt noget. Mm-hmm. Har du en uddannelse den dag i dag? Jeg har en gymnasie her. Har på et tidspunkt læst lidt ud på uni noget deltid, men droppede det igen. Det tog for meget fokus for fodbolden. Det har altid været den primære. Det er primært ved fodbold, og så kunne jeg læse det, der kunne ud over, men det tog for meget fokus for fodbolden. Hvis du nu skulle, ja, jeg ved, det kan godt være lidt svært, men hvilke konsekvenser har din sport ligesom for dig og din hverdag, hvis man kan? Det var mere da jeg gik i skole samtidig, synes jeg, at jeg ikke havde så meget tid til vennerne. For der var det skole, og så fodbold, og så var det lektier om aftenen, så det var svært at få tid til så meget. Men efter det er fuldtid i OB, så har vi alligevel en del fritid. Det er egentlig kun i weekenden, når vi ikke kan tage med og hygge sig med vennerne, men det sætter jeg gerne til side for fodbold. Har du stadig store ambitioner, eller har du ligesom noget i din mål? Det her har været mit mål at komme til at spille fast for OB. Jeg har selvfølgelig større ambitioner også, men som det er lige nu, der er jeg fuldt tilfreds med at være her. Men det er klart, at jeg vil gerne prøve mig selv af på højere niveau senere, hvis benene tillader det og talentet rækker til. Det var det. Det er jo. Okay.